Velkommen til en Tænkehatten video. I dag tager vi kig på top 7 mennesker, der blev begravet levende. Men lad mig da ikke spille med din tid, så skal vi i gang med videoen og starte listen over top 7 mennesker, der blev begravet levende. Vi starter denne her liste ud med en fransk mand, som boede i en mindre landsby tilbage i 1889. Manden havde fået rigtig meget drikke og var mildt sagt rigtig, rigtig fuld og faldt derfor i en dyb søvn. Efter manden havde sovet 20 timer, besluttede hans venner sig for, at han var død, og derfor smed de ham i en kasse. Herefter begyndte de at begrave ham, da de pludselig efter noget tid hørte nogle mærkelige lyde komme fra kassen af. De skyndte sig at bore nogle huller i kassen og åbne låget, men da de endelig fik det åbnet, var manden død. Der var meget tydelige tegn på, at han havde været i live, og at han havde prøvet at åbne kassen selv. Lad os tage et kig på den næste person, som blev begravet levende, og det er grevinde Emma Sofia. Ifølge legenden blev hun begravet levende, da familien troede hun var død, og derfor begravede de hende på familiens gravsted. Graveren, der arbejdede der, spottede dog nogle værdifulde smykker, og besluttede sig derfor for at komme tilbage senere og stjæle dem. Han dukkede derfor op igen om aftenen, begyndte at grave, hvorefter han åbnede kisten og skulle lige tage hive en ring af grevindens ene finger. Dog fik graveren sit livs chok, da grevinden pludselig satte sig op og åbnede øjnene og spurgte, hvor hun var. Graveren svarede hende ikke, og i stedet tog han halen mellem benene og løb alt, hvad han kunne. Han blev aldrig set igen. Grevinden kravlede selv ud af graven og gik hele vejen hjem, hvor hendes familie nok blev en smule overrasket. Hey, hvis du kan lide, hvad du ser, så bliv en del af Hattebanden og klik på den abonner-knap. Og smid os gerne synes godt om. På femtepladsen tager vi kig på Mick Meaney, som valgte med vilje at blive begravet levende for at udfordre sig selv. Den irske Mick Meaney vil nemlig slå verdensrekorden for at være længst tid begravet levende. Fordi, hvorfor ikke? Han havde tidligere været begravet levende, da noget bygningsarbejde var gået galt. Og derfor vidste han godt, hvordan det føltes. Han trænede 3 uger, spiste en masse bøffer og røg nogle smøger. Det var den træning, han følte, han havde brug for, for at blive begravet levende. Han blev smidt i en kiste med 2 huller og rør i, hvor det ene blev brugt til mad, og det andet blev brugt til at snakke og trække vejret. Det lykkedes ham at være begravet levende i hele 61 dage, før han besluttede sig for at forlade den begravede kiste i live. Den næste person vil tage et kig på en ung kvinde med navnet Mary Noah Best, som på tragisk vis blev begravet lidt for tidligt. Mary var en adopteret pige, og der var en doktor, som tidligere havde prøvet at dræbe hendes adoptivmor, og han erklærede Mary død. Adoptivmoren var inden da flygtet ud af landet, og derfor havde lægen besluttet sig for at gå efter hendes adoptivdatter. Mary blev begravet levende, og 10 år efter blev gravstedet åbnet igen for at begrave adoptivmorens bror. Og det var her, de så, at Marys skelet var halvt ude af kisten. Hun var åbenbart vågnet op derinde og havde brugt al sin energi på at fjerne låget. Hun havde dog ikke haft mere energi efter det, og døde derfor halvt ude af kisten. Man tror, at lægen havde forgiftet hende, og derefter begravet hende levende. På tredjepladsen har vi en russer med navnet Natalia Pasternak, som endte i nogle bjørneproblemer. Natalia var ude at samle saft i skoven sammen med sin hund og en ven, da hun pludselig blev angrebet af en bjørn. Bjørnen bed i begge hendes ben og trak hende et godt stykke væk, imens prøvede vennen at skaffe hjælp. Derefter begravede bjørnen Natalia, så den kunne gemme hende til aftensmad, eller hvornår den lige havde lyst til at spise. Bjørnen forlod hende herefter, men hun var ikke i stand til at flygte, da bjørnen havde smadret hendes ben. Heldigvis dukkede nogle jæger op, som vennen havde hentet, inden at bjørnen blev aftensulten. Jægerne skød bjørnen og fik herefter gravet Natalia op igen og kørte hende på hospitalet. Hun overlevede heldigvis, men skulle lige have lidt tid, hvor hun bare lå i sengen. Næstsidst på listen har vi Madame Blunden, som alle troede var død, og derfor blev hun begravet i familiens gravkammer. Gravkammeret var placeret under en skole, og dagen efter begravelsen hørte skolebørnene mærkelige lyde fra under gulvet. Derfor løb en af drengene hen og fortalte det til en lærer, som tilkaldte en graver, der gik ned og kiggede i gravkammeret. Og da han åbnede låget, så han Madame Blunden dø i samme øjeblik. Hun var åbenbart vågnet op fra de døde. Om hun døde af iltmangel eller af chok, vides stadig ikke den dag i dag. Men der var ingen tvivl om, at hun havde prøvet desperat at komme ud af kisten.
Vi slutter listen af med en historie om Essie Dunbar, der i en alder af 30 år havde et forfærdeligt anfald, og lægerne troede, at hun var død. Derfor blev hendes begravelse planlagt, men hendes søster var ikke i byen og bad dem vente lidt med begravelsen. De ventede en dag, og søsteren var stadig ikke dukket op, da hun var blevet forsinket. Alligevel besluttede de sig for at starte begravelsen. De lokale præster prøvede at forlænge ceremonien, men da søsteren stadig ikke var dukket op efter noget tid, begyndte de at begrave Essie. Og lige da graveren var blevet færdig med at begrave kisten, dukkede Essies søster op, og hun krævede, at hun fik lov til at se hendes søster en sidste gang. Derfor blev Essie gravet op igen, og da graveren åbnede kisten, satte Essie sig op og smilede til sin søster. Alle blev naturligt bange og overrasket, og mange troede, at hun var blevet spøgelse eller en zombie. Hendes søster var dog meget glad for at se Essie i live. Essie levede mange år efter, og var den tid kendt som spøgelset eller zombien i lokalområdet. Man må sige, det var heldigt, at søsteren fik åbnet den kiste. Det var meget heldigt. Psst! Fandt du det hemmelige væsen i den her video? Jeg har gemt et væsen i videoen, som ikke burde være der. Kan du finde det? Smid gerne en kommentar med det, hvis du kan. Så kommer din kommentar måske med i næste video. Så kom vi igennem hele listen af 7 mennesker, der blev begravet levende. Hvad synes du, den næste video skal handle om? Smid gerne en kommentar med det nede i kommentarfeltet. Ellers var det alt, jeg havde for denne gang. Smid rigtig gerne like og klik også rigtig gerne på subscribe-knappen. Tak fordi du så med, og pas godt på dig selv.